Hej så folkens, og velkommen til Minecraft-serveren. Mit navn er DG, og i dag der skal vi rundt og kigge på, hvad der er blevet bygget herinde, hvad jeg har fået lavet indtil videre, fordi vi har faktisk fået lavet rigtig, rigtig meget. Vi har jo vores dejlige hus her, som er blevet færdigt, og det har det sådan set været længe. Det er blevet færdigt på stream, og vi har fået bygget det helt færdigt her, og vi har vores lille smukke område her, som er blevet utrolig lækkert. Det synes jeg i hvert fald selv. Og i sidste afsnit, der havde vi jo parken, som ligger herovre. Den har jeg også fået bygget færdigt. Vi har dog lidt projekt herovre. Stadigvæk de her statuer her, som er herovre i baggrunden, dem har jeg ikke formået at få bygget færdigt. Vi mangler stadigvæk et par stykker. Vi har Brian, og så har vi Fausing, som står der. Så har vi min egen, og så har vi Promic. Og vi mangler Synne, og vi mangler Meister, og vi mangler King Stampe. Men der skal jeg have samlet lidt ressourcer, før vi kan få lavet dem, fordi de har sådan lidt flerfarvet skin. Så det skal vi altså lige have styr på. Det er sådan et projekt, vi vender tilbage til, eventuelt på en stream eller et eller andet den stil. Men i hvert fald, parken er blevet meget mere lækker at kigge på. Og som I kan se, vi har også fået flyttet bjerget herude. Vi har også den der, jeg synes, den er så genial. Den er så flot, den der til Brian der. Den er så simpelthen, den er flot, den der. Men vi har også fået flyttet bjerget, og det har vi altså gjort på stream. Jeg streamede her i forgårs, hvor vi flyttede det sidste af bjerget, samarbejdet med Molle og Brian og Sønne. De gav fuldstændig gas og var fuldstændig op at køre omkring det. Så de fik simpelthen reddet det sidste bjerg ned her. Men parken her er i hvert fald færdigt. Og det, jeg har tænkt mig, som jeg også gerne vil have gang i her, vi skal faktisk have lidt bjerg op igen her. Men det er ikke sådan et bjerg. Det er sådan mere lidt bakket terræn her, så vi ligesom kan få adskilt parken fra det her tomme område. Fordi jeg synes, det her, det ser mega kedeligt ud, at der bare står en masse fakler. Der er ikke noget liv i landskabet, kan man sige. Så det skal vi have gjort noget ved. Vi skal have sat noget bakkeværk her, ligesom jeg har gjort herovre i det her område her. Der kan I se, at jeg har lukket lidt af, sat lidt bakke, plantet lidt træer, ligesom for at lukke det hele af, så det bliver mega pænt. Og så skal vi også til det, at de andre, de er begyndt at sætte shops op og sådan noget. Det skal jeg jo også i gang med. Jeg skal lige se, hvor mange diamanter jeg egentlig har, fordi jeg tror, jeg er ved at være rimelig fattig efterhånden. Så jeg skal lige ind og tjekke diamanterne her, og lad os lige se, hvor mange diamanter vi har. Fordi ellers så har jeg en god idé til en lækker shop, vi kan sætte op. Så blev vi simpelthen færdige med huset der. Det ser jo mega godt ud, det her. Vi har fået lavet et lille kontor til Rox og os. Det er et dejligt lille familiefirma, hvor vi handler med sten, som I kan se. Vi har stenene stående her, og der kommer selvfølgelig flere varer til løbende. Lige nu der er det bare lige for at åbne op for butikken, at vi har det her. Vi har noget cobblestone, ikke noget cobblestone, vi har noget stone her. Og der er nok nogen, der vil tænke, hvad sker der en dia for så meget der? Hvad sker der, mand? Det er totalt dyrt. Ja, fordi der er også lidt arbejde i at hente de her ting her. Men den her shop, det er sådan en shop, der kommer til at betale sig i det lange løb. Fordi lige nu, der henter folk selv ressourcerne, men på et tidspunkt, guys, på et tidspunkt, så løber de tør.
for ressourcer, og så gider de ikke det der med, at de skal ud og hente det. Og så er det jo lækkert, at vi bare har det hele liggende her. Og som I kan se, vi har Magma Cubes, vi har Redstone også, der kommer sådan løbende, der bliver også fyldt op. Og så har vi Gravel, det er jeg i øjeblikket ved at hente ind, fordi jeg ved, Stampe han er godt i gang med noget concrete derovre. Så det skal vi nok få bugt med. Og så har vi selvfølgelig også det sand. Så der kommer en masse ting til. Men det her, det er simpelthen selve stenshoppen her. Så har vi så minen her, som det skal forestille, at det her nede, vi henter tingene. Men der er lukket lige nu. Der er fare for nedstyrkning, og det er også ærgerligt. Og herude i området, fordi jeg har også fået lavet lidt på området herude. Det er simpelthen blevet så lækkert, det her. Vi har fået lavet lidt mineområde, kan man vel godt kalde det. Vi har noget træ, der bliver hejst her, som ligger herovre, klar til at understøtte minegangene hernede. Og så har vi en masse forskellige ressourcer liggende her. Vi har noget cobblestone, vi har noget gravel, vi har noget brændt, stonebrick, noget cracked stonebrick, tror jeg nok det hedder. Og så har vi selvfølgelig også sten og sådan noget. Og det hele det her område her, det bliver selvfølgelig lyst op med de her light sensors her, som bare kører stille og roligt. Og det her, det er simpelthen den første shop. Fordi jeg tænkte nemlig, at jeg vil ikke sætte en shop op over i området herover i vores shoppingområde, fordi den var sgu for stor, den her shop. Ikke? Der er ikke så meget plads herover, så det gør simpelthen, at den her shop ikke kunne være der, og jeg kunne ikke udfolde mig kreativt. Det kan være, at vi laver en lille branch off derovre, måske på et tidspunkt. Men samtidig med, så havde vi også det her område her, jeg har gået og fældet træer i, der stod tomt, det var bare at kigge på, og så tænkte jeg, hvor det var. Vi laver simpelthen en lille shop herovre. Og det blev simpelthen til den her dejlige stenshop her, som vi har fået op at køre her med dertilhørende kran. Jeg sad sådan lidt og overvejede til at starte med, om jeg skulle lave et kæmpe hul her, og så få den til at hejse sten op. Men der tænker jeg, nej, det ville sgu udlægge lidt, og der var sådan et stort hul i jorden her. Men det er altså sådan, det ser ud, og det er altså sådan, det bliver. Men stenshoppen her, den er nu officielt åben, og jeg skal bruge lidt tid på at samle lidt forskellige ressourcer rundt omkring her. Og så skal vi simpelthen bare have gang i det diamantsal, så jeg kan få nogle diamanter ind på kontoen, fordi lige nu, der er jeg en fattig mand. I hvert fald, hvad angår diamanter, fordi jeg skal også have mig et de her armor set, så jeg ligesom kan give gas på, når vi skal smadre ting og sager herinde off, streamer off cam. Fordi lige nu, der har jeg jo kun mit jernsæt, og det er jo det, I smadrer. Jeg siger, I smadrer det, når jeg sidder og streamer, og så bliver det bare ødelagt. Og sådan er det. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Men i hvert fald, det er, hvad vi har fået lavet herinde indtil videre. Der er en masse ting, vi skal have givet gas på rundt omkring. Vi har nogle små projekter også. Vi har statuerne, vi skal have lavet færdigt. Det bliver nok sådan på en stream på et eller andet tidspunkt. Vi har faktisk også hele øen herovre, som jeg så småt er ved at, hvad kan man sige, udvikle på. Det er simpelthen vores lille farm herovre. Vi har fået lavet nogle køer herovre. Jeg sad jo og streamede i, var det i forgårs, tror jeg det var, hvor vi sad og streamede, og så fik vi simpelthen bygget et kostald. Det tog en krig, fordi ja, det er det der med, at I smider ting og sager i hovedet på en. Og her kigger jeg på jer, og sådan er det bare. I ved udmærket godt, hvem I er. Dig, dig og dig, og også dig, og måske også lidt dig. I ved udmærket godt, hvem det er. Men der fik vi altså smidt en hel masse ting i hovedet her, mens vi byggede den her dejlige stald her. Og vi var faktisk set også på kojagt herude, men der var Molle altså så flink, de er kommet over med to køer, og dem har vi jo fået breedet lidt her på. Så vi har altså fire køer indtil videre. Og jeg tænker lidt, jeg ved ikke helt, om jeg skal starte noget læderproduktion op med dem her, fordi det tænker jeg, det har Prums jo, han har jo den der lædermaskine derovre, hvor han bare står og slagter køer for vildt. Så det her, det bliver bare en, jeg tror bare det her, det bliver en madressource og en læderressource til eget forbrug. Det er, hvad I skal være. I er bare læder og is og ikke en skid af. Og sådan er det. Men det her, det er simpelthen øen, vi skal til at bygge lidt på, også i de kommende streams. Jeg har et par projekter, jeg gerne vil have bygget op her, på den her lille ø her. Det bliver sådan lidt mere, lidt farming, heste, grise, nej ikke heste, dem har vi jo derovre. Men køer og grise og sådan noget kommer til at være herovre, og så er det simpelthen vores food production, vi har herovre på den her side af den her lille ø her. Så der er et par projekter rundt omkring, som lige skal pusses af lige en gang igennem designmaskineriet, som man siger, og så er vi simpelthen good to go her. Vi skal jo også på et tidspunkt, tænker jeg, i gang med at lave vores super awesome villain base, fordi der har tænkt mig, det skal vi have lavet herude et eller andet sted ude i ørkenen. Der har jeg så småt været ude og spejde efter et sted helt derude. Så der skal vi også starte op på. Men det er noget, jeg kommer til at starte op på en stream, nemlig. Fordi der er en masse gravearbejde, og det er sådan,
Det kan man godt sidde og gøre, hvis det er på stream, og hvis det er sådan noget, man skal bruge til et kæmpemæssigt episk projekt, så kan man godt tillade sig at gøre det på stream, tænker jeg godt. Så det skal vi også have gjort. Så der er mange små projekter rundt omkring, som skal gøres færdige, inden vi rykker derud. Og jeg håber i hvert fald, at hvis I har lyst til det, så kom der endelig ind og kig med inde på Twitch. Fordi det er der, vi sidder og streamer herinde fra serveren af. Og I skal ikke spide ting og sager i hovedet på mig, det kan jeg godt sige jer. Ikke også? Også dig? Jeg kan godt se dig, du sidder der. Sådan er det. Men jeg håber i hvert fald, at I har nyt videoen her. Mit navn det er DG, og vi ses meget snart. Tak fordi I gad at kigge med. Hej hej.